Bär. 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 Tun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Svin. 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 Kanin. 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 Bær. Bær. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. Svin. Kanin. Kanin. Su. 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 Klasseværelse. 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 Bestil. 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 Ur.
Dør. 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 Blomst. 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 Vind. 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 Lektie. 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 Krit. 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 Studerende. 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 Su. Su. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Dør. Dør. Blomst. Blomst. Vind. Vind. Lektie. Lektie. Krit. Krit. Studerende. Studerende. Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. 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 Ansigt. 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 Oi. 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 Nisse. Nisse. Nisse.
Næse. Ører. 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 Mund. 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 Stol. Stol. Læme. Læme. Hånd. Hånd. Ben. Ben. Fod. Fod. Ansigt. Ansigt. Øj. Øj. Næse. Næse. Ører. Ører. Mund. Mund. Hals. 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 Mad. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Slik. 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 Kylling. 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 Æg. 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 Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf.
Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå. Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt.
Lyt. Lyt. Lyt. Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. Opkald. Gør. Gør. Hjælp. Hjælp. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. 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 Terninger. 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 Koge. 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 Koge.
Vé. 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 Sted. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Et hår. Købe. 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 Løb. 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 Vær godt. Vær godt. Lave. Lave. Terninger. Terninger. Koge. Koge. Bage. Bage. Sted. Sted. Vil have. Vil have. Et hår. Et hår. Købe. Købe. Løb. Løb. Hoppe. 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 Dans. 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 Spille. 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 Fangst. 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 Syn. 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 Svømme. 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 Skære. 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 Tegne. Tegne. Tegne.
Tegne. Rør ved. Skrig. Hoppe. Dans. Spille. Fangst. Syn. Svømme. Skære. Tegne. Rør ved. Skrig. Synes godt om. Takke. Møde. Vask. Have på. Vær. Flyve. Vente. Hold op. Dø. Synes godt om. Takke. Møde.
Vask. Vask. Have på. Have på. Vær. Vær. Flyve. Flyve. Vente. Vente. Hold op. Hold op. Dø. Dø. Bene. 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 Direkte. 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 Efter. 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 Igen. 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 Ved. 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 Ned. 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 Tidlig. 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 Nu. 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 Meget. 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 Bene. Bene. Direkte. Direkte. Efter. Efter. Igen. Igen. Ved. Ved. Ned. Ned. Tidlig. Tidlig. Nu. Nu. Ud. Ud. Meget. Meget. Hvornår?
Hvornår? Hvornår? Hvornår? Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold, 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 fedt nok, fedt nok, fedt nok, fedt nok. Hed. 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 Varm. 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 Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hed. Hed. Varm. Varm. Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. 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 Ren.
Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Langsom. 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 Godt. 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 Dårlig. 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 Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Langsom. Langsom. Godt. Godt. Dårlig. Dårlig. Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. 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 Ung. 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 Ung.
Færdig. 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 Rik. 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 Hårdt. Hårdt. Let. Let. Høj. Høj. Lav. Lav. Lang. Lang. Kort. Kort. Gammel. Gammel. Færdig. Færdig. Rik. Rik. Farve. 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 Grøn. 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 Rød. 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 Gul. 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 Sort. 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 Blå. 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 Dyr. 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 Delfin. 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 Elefant. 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 Farve. Farve. Grøn. Grøn. Rød. Rød. Gul.
gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, delfin, delfin, elefant, elefant, ged, ged, slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 tand, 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 mave, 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 knæ, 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 tilbage, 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 albu, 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 læge, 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 slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, tand, tand, mave, mave, knæ, knæ, tilbage, tilbage, albue, albue, læge, læge, arme, arme,
Arme. Arme. Zahnlee. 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 Lehrer. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Lærer. Lærer. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. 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 Datter. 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 Søn. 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 Tante. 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 Onkel.
Onkel. Onkel. Onkel. Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Aftensmad.
Køkken. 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 Svinekød. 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 Penalhus. Penalhus. Viskelæder. Viskelæder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel. Gaffel. Kniv.
kniv. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Afslut. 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 Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg.
Spørg. Spørg. Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. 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 Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke.
drikke, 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 spise, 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 spise. Brug for, brug for, brug for, brug for, tælle, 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 tælle. Betale, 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 betale. Lave om, lave om, lave om, lave om. Bro, bro, laver mad, laver mad, hugge, hugge, fylde, fylde. Drikke, drikke, spise, spise, brug for, brug for, tælle, tælle. Betale, betale, lave om, lave om, få, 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 få. Låne, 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 sælge, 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 sælge. God fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse. Inviter, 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 inviter. Finde, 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 trække, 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 trække. Skubbe, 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 skubbe.
tage, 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 pause, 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 pause. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Invitere. Invitere. Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause. Pause. Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Undskyldning. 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 Håber. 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 Bekymrer. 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 Kærlighed. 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 Had. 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 Kontakt. Kontakt. Tur. Tur. Følge efter. Følge efter. Råbe.
Råbe. Følge. Følge. Undskyldning. Undskyldning. Håber. Håber. Bekymrer. Bekymrer. Kærlighed. Kærlighed. Had. Had. Smil. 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 Grine. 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 Søn. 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 Trøm. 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 Kontroller. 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 Børste. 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 Køer. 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 Arbejde. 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 Dræbe. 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 Holde. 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 Smil. Smil. Grine. Grine. Søvn. Søvn. Trøm. Trøm. Kontroller. Kontroller. Børste. Børste. Køer. Køer. Arbejde. Arbejde. Dræbe. Dræbe. Holde. Holde. Pluk. Pluk.
Pluk. Pluk. Sitte. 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 Passer. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Sit. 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 Post. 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 Sinde. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. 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 Efterår. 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 Pluk. Pluk. Sitte. Sitte. Passer. Passer. At vise. At vise. Sit. Sit. Post. Post. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 Lilla.
Lille. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lilla. Lilla. Følelse. Følelse. Vred. Vred. Trist. Trist. Undskyld. Undskyld. Vær. Vær. Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sur. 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 Saltet. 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 Alene. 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 Smuk. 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 Grim. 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 Sulten. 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 Sulten.
Fuld. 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 Dyrt. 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 Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet. Saltet. Alene. Alene. Smuk. Smuk. Grim. Grim. Sulten. Sulten. Fuld. Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. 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 Fraværende. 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 Store. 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 Ret. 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 Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Store. Store. Ret.
ret, rund, rund, syg, syg, lige, lige. Sikker, sikker, tørstig, tørstig, tyk, tyk, tynd, tynd. Svag, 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 stærk, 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 stærk. Begge, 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 et kors, et kors, et kors, et kors. Rundom, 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 baglæns, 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 baglæns. Bag, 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 måske, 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 måske. Aldrig, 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 tynd, tynd, svag, svag. Stærk, stærk, begge, begge, et kors, et kors, rundom, rundom. Baglæns, baglæns, bag, bag, måske, måske, aldrig, aldrig.